favorithoppen. Er på Annette? Jo. Så, hvad hedder du så? Annette. Ja, godt Annette. Hvorfor er du her i dag, Annette? Fordi min mor sagde skid. Det er godt at blive opbakket derhjemmefra, når man har lidt delerhister her, Annette. Er der flere grunde? Fordi jeg elsker sport. Ja. Næste. Hvad hedder du så? Jamen, jeg hedder Pia. Ja. Ja, cheerleader. Hvorfor er du her i dag, Pia? Altså, mest nok fordi min mor, hun også er her. Min mor, hun er så god til alt, og hun er så sej. Min totalt seje mor, og hun spurgte, om jeg skulle være med, og selvfølgelig vil jeg det. Og der har vi den igen, Pia, derude i fjernsynsverdenen. Opbakningen derhjemmefra, fra mor af. Ja, er der ellers flere grunde til det? Altså, nu er jeg jo cheerleader. Nej, der er ikke flere grunde. Nej, næste ja. Og nu kommer Pias mor så, Janni. Nå, Janni, siger man det. Det er jo mange år siden, at du har mødt hinanden. Vi er jo gamle kendinger, man så må sige, i faget gymnastik. Ja. Men så spørger jeg så dig, Janni. Er du her kun for at støtte piger, eller er du her fordi, at du godt kan lide gymnastik? Altså, gymnastik er jo bare tip-top klasse. Ja. Og jeg vil gerne have piger til at få sådan nogle lige så stramme muskler, som jeg har engang. Ja. Heller du blev en Kennedy. Vi skal have noget yoga, vi skal have noget... Ja. Vi skal have... Ja. Så, her har vi så en ny deltager. Og hvad hedder du så? Ja, jeg hedder Anne-Grethe. Anne-Grethe. Ja. Nydeligt album. Ja, det er ikke dig, der har lavet den. Anne-Grethe. Skive uden sejr, det er ikke dig, dem, der har lavet den. Nej. Det er ikke mig. Spøg til side. Ja. Nå, hvorfor er de her i dag, Anne-Grethe? Ja, men som I kan se, så har jeg jo... Ja, som du kan se, så har jeg taget mit gamle unge... i gymnastiktøj på mit unge dage. Ved du hvad? Ja. Ja. Og så vil jeg bare lige se, om jeg kunne få lidt bedre form. Ja. Vi skal bare gå ind. Hvad hedder du så? Henning. Jetta. Henning Jetta. Okay. Henning Jetta. Du ved jo godt, det kun er for piger, så er det godt, det hedder Jetta. Ja. Henning Jetta. Hvorfor er du så her i dag, Henning Jetta? Det er min mor først. Jeg har tarmproblemer. Gas i tarmen. Ja. Dårlig tarm. Jeg kender det godt, Anders. Jeg spiser for meget sukker. Ja. Men hvorfor er du her? Fordi min læge siger, at idræt hjælper på tarmproblemer. Tak, Henning. Så er det flot. Ja, han hedder så en lille deltager til vores gruppegymnastik. Og hvad hedder du så? Du kunne stå. Nå. Ja. Hvad sagde du? Jo, det kan stå! Hold da op. Jeg skal slå, for du du kaster om dig med fremmede verber, hva'? Hvorfor er du så her i dag, om man må spørge? Hvad siger hun? Altså, hvorfor er du her? Det går da! Næste. Det var da en værre javertus, vi havde der før, var. Men nu går vi så videre. Ja. Og hvad hedder du så? Altså, jeg hedder Lotte. Lotte. Ja. Lotte, hvorfor er du så her i dag til vores gruppegymnastik? Altså, det var nok min veninde Bettina, der tog mig med. Bettina? Hun er helt vildt god til Ja. der gymnastikker. Og så føler jeg mig faktisk også selv god sådan lidt her eller. Tak, Lotte. Ja. Så lad os gå videre til Bettina. Jeg ser så med Bettina. Det er mig omtalt, men Bettina, hvad laver du her i dag? Ja, fordi jeg er den bedste. Og jeg kan. Og jeg vil. Og jeg står alle de andre. God indstilling. Tak. Tjæl, mange jer.
mange var vi? 8. Okay, 2 gange 4 række! Ej. Yep. Henrietta? Mig og mig musik. Godt, I gør som jeg gør. Ligger i hoften her på morgenen af. Den er tiden til. Er der ikke lige piger? Lotte, vent. Anne-Grethe, ja, det er du, der kommer frem igen. Og der var en halv bro. Så far. Er alle med, piger? Ja. Altså, Annette. Hvad laver du? Ned på gulvet! Ja, det er godt. Annette, så tager vi nogle nemme øvelser for Annettes skyld. Op, stå. Bettina. Hvad fuck ser du laver? Jeg har ondt i halsen. Hvad er det her? Der er sukker i. Der er sukker i dem. Og hvad er det? Topform! Sku røv topform af. Nej! Du skal nej, slet ikke. Prøv lige at kom, Annette! Kom tilbage, Annette! Nej, Annette! Alle sammen! Henriette, stop på musikken! Henriette! Tak, Anne-Grethe, fordi du er sådan en dejlig medlem. Ja. Fordi du er så dejlig medlem, så vi ikke laver humør som alle de andre. Hvad fanden er det for noget her gang i, hva'? Forresten, Annette, hun må lige ud og leve en lille tur. Nej, hun løb væk. Annette, du er så ikke tryg her. Ej. Må du ikke? Henning, hjælp. Prøv lige. Den der. Prøv lige. Luk. En eller anden, få den til at lukke. Annette har noget, hun gerne vil sige. Annette har noget, hun gerne vil sige. Hvad er det, du gerne vil sige, Annette? Jeg gider ikke mere. Annette har noget, hun gerne vil sige. Ja. Kom så med det. Jeg er glad for at være sammen med jer. Se, giv hende lige en klapsalve, alle sammen. Tak, Annette. Men Annette, jeg ved ikke, er nogen, der har forslag til, hvad vi skal gøre ved hende? Ja, Fanny? Må jeg prøve en karma? Heal? Eller kamp-heal til? Ja. Den har du lavet mange gange. Ja, værsgo, så lad gå. Må jeg holde min imens? Hør. Min tydeligvis ødelagt indeni. Du har brug for det. Kan du ikke det hjælpe? Får du lyst? Får du lyst til at lave gymnastik med os andre? Det er godt, mor. Mor, hun er så dygtig. Ja. Pia. Hjælp mig. Annette! Så, det bliver hun til om det. Pia, kom tilbage på. Nu får du mig til at gøre noget til dig. Jeg er nødt til at gøre. Brug udelukkelsesmetoden. Yoga. Rundkreds. Flot rundkreds. Jeg gider gå i midten. Så. Alle sætter sig ned. Sæt sig ned i en skrædstilling. Også net. Annette Sofie her nu. Skrædstilling sammen med mig. Annette, luk øjnene. De er lukket. Nej. Det er yoga. Vi er ved at helbrede Annette. Nej. Henning. Jeg kan ikke styre det. Kan du se, hvad det er, du har gang i? Du får hende til at lide. Jeg tror, jeg er nødt til at stoppe mig i dag. Jeg kan så...